Ej, flot nyt køkken, vi har fået her, hva'? Ja. Det er sådan ret fint, ja. Jeg skal måske lige lave nogle ændringer. Ja, det skulle godt være. Bølgemand, han må da også snart ringe. Ja, det er irriterende. Han ikke ringer, mand. Hvor snart er der smykker? Hvad er det, ham, ja? Ja, det er det. Hallo? Hallo? Hej. Hvem snakker jeg med? Flyttemand. Hej, flyttemand. Kommer I det ikke, eller har jeg deres smykker? Ja, vi kommer nu. Hej. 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 Mormor, ham der flyttemand, han er henne. Ja, det er sådan mærkeligt, at han ikke er kommet, når han sagt, at vi skulle være lidt mystisk. Ja. Ej, Ej, hvad var det for en lyd? fuck. Kom lidt dernede fra? Ja, det tror jeg altså også. Skal vi prøve at gå derned og kigge? Ej, der går over også nogen dernede. Ja. Men det ser lidt mærkeligt ud. Ja, en med en hutte på. Det kan da ikke være flyttemand, der ser sådan ud. Måske. Ej. Men det er jo også bare sådan lidt... Det er meget mærkeligt. Måske mener han ikke med den her kælder, eller ikke en anden kælder. Sådan en parkeringskælder i den her bygning måske. Fordi ja, det er jo sådan lidt mærkeligt, at... hvordan kan man... ja, hvor skulle alle tingene være henne? Ej, hallo, tag nu sammen. Jeg synes ikke, det er sjovt. Fra